Vi introducerer vores målrettede hygiejneprogram. Vores program er en praktisk og målrettet tilgang til hygiejne og består blandt andet af en tjekliste til målrettet gennemgang, så hygiejneløsningen kan etableres, essentielle produkter placeres på logiske tilgængelige steder, og brugeren vejledes via skilte og guides. Samlet set vil programmet hjælpe med at bryde smittekæden.